Skal jeg sige, hvad den hedder så? Ja. Vitello, han vil gerne have en far. Mm. Han har ikke nogen far, ligesom I har en far. Har han en mor? Han har en mor, men han har ikke nogen far. Så skal vi prøve at høre, hvad den handler om. Og der er også billeder i. Så spørger jeg jer om billederne, og nogle gange om teksten, så når vi kan forstå den, ikke? Skal vi prøve det? Nå. Er I klar? Sidder du godt? Sidder du også godt? Ja. Godt. Drengen, de kaldte Vitello, boede med mor i et rækkehus lige ved siden af ringvejen. Trafikken larmede en del, men det lå centralt. Mor og Vitello havde en ret ny Audi, og der var kun en enkelt ridse i lakken. Inde ved siden af boede fru Wiedemann med en meget tyk kat. Det var hun også selv. Meget tyk altså. Naboerne til den anden side var fra et fremmed land, og ingen vidste, hvad de hed. De gik med nattøj, og mor kaldte dem hottentotterne. Der var en del andre folk i de andre rækkehuse. Se her. Hvem tror I det der er? Vitello. Hvem tror du det er? Og hvem tror I det der er? Dame. Damen. Var det den tykke dame? Ja. Og hvem tror I så det der var? Men Den anden nabo. Hvad blev de kaldt? Vitello. Nej. Hotten. Hottentotten. Hottentotten, ja. Det er nemlig rigtigt. Hvad tror I så det der nede er? Den fede kat. Den fede kat. Det er nemlig rigtigt. Men Vitellos far så man ikke vildt meget til. Man så ham faktisk slet ikke. Han var nemlig en schuft. Mor sagde til, din far var en schuft, så er det sagt. Når jeg bliver stor, skal jeg også være en schuft, sagde Vitello, og gå med kniv. Det kan du godt glemme, sagde mor. Hvem tror I det der er? Moren. Ja, det er nemlig rigtigt, hvad er det? Ved I, hvad en schuft er? Nej. Skal jeg prøve at forklare det? En schuft, det er sådan en, han har ikke rigtig styr på nogen ting overhovedet. Slet ikke. Han gider ikke engang være Vitellos far, så han kommer slet ikke. Hvad var det så en schuft, det var? At de ikke havde styr på nogen ting. Det er nemlig rigtigt. De andre børn i de andre rækkehuse havde fædre. Nogle af dem havde i hvert fald. Tvillingerne, der hed Max og Hasse i nummer 7, havde en høj, tynd far, der vaskede deres bil rigtig tit. Den var godt nok skinnende ren, den bil. Han kunne fløjte melodier temmelig højt, mens han vaskede den. Hvem er det der? Brødrene. Tvillingerne. Ja. Og hvad hed de? Kan I huske det? Nej. Skal jeg prøve at læse det igen? Tvillingerne, der hed Max og Hasse i nummer 7, havde en høj, tynd far. Hvad hed tvillingerne? Max og Hasse. Ja. Og hvad nummer boede de i, Alberte? Ja. Det er nemlig rigtigt. Hvem tror I det der er? Den høje, tynde far. Den høje, tynde far. Og det er bilen, der er skilt med rent. Ligesom farfars bil, den er også godt. Ja, farfars bil. Ja, den er jo godt, det er rigtigt. Den er også ren altid. Ja. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvor er din far henne, spurgte Max en dag. Eller også var det Hasse, der spurgte. De lignede hinanden ekstremt meget, de to. Men var det ikke den ene, så var det den anden. Han er alle mulige steder, sagde Vitello. For pludselig syntes han, det var lidt irriterende, at han ikke havde nogen far, der kunne vaske deres Audi og fløjte højt imens. De er vel skilt, din mor og ham, sagde Hasse eller Max. Ikke på den måde, sagde Vitello. Ikke ret meget. Hvor er han så, spurgte Max eller Hasse. Ja, Vitello nikkede. Ja, hvad? Ja, det skal I snart få at se. Sådan kom Vitello lige til at sige til Max og Hasse. Det var måske ikke så smart at sige sådan, for hvordan i alverden skulle de få det at se? Hvorfor er det, at Vitello han ikke kan vise dem, at han har en far? Fordi hans far gider ingenting. Og hvad siger du, Albert? Han ved ikke hvad? Ja, han er væk, ja. Det er nemlig rigtigt.
Da mor og Vitello spiste spaghetti med smør og riveost den aften, smilede Vitello over det hele ansigtet. Hvad siger du og griner fjollet af, spurgte mor. Jeg tænker på noget sjovt, sagde Vitello. Mor spurgte ikke, hvad det var. Vitello sagde, jeg tænker, det kunne være sjovt, at vi inviterede min far til spaghetti en aften. Din far? Mor så på Vitello og løftede sine øjenbryn. Ham kan du godt glemme. Jeg kender ham slet ikke, sagde Vitello. Så meget desto nemmere er det at glemme ham, sagde mor. Ev, sagde Vitello. Mor tyssede, og de spiste spaghetti med smør og riveost uden at sige mere. Alberte, hvad fik han til aftensmad? Spaghetti. Spaghetti med hvad? Kan du huske det? Ja, Hvad fik han? riveost. Ja, det er nemlig rigtigt. Og hvem ville de gerne invitere til mad? Hans far. Ja. Men det kunne han ikke, fordi han er altid væk. Ja, moren gider ikke Men invitere er ham. det ikke skørt, at pastaen det er nede i badekart? Tror du ikke, var det en stor tallerken? Synes du, det ligner et badekar? Tror du, at han spiser et badekar? Ej, det er tosset for. Vitello måtte skaffe sig en far, bare til låns, bare en eller anden, han kunne vise frem til Hasse og Max. Man kunne sikkert finde en udmærket far nede i centeret. Der var som regel en del mænd dernede. Den var god nok. Allerede ude på parkeringspladsen foran centeret fandt Vitello en ret egnet type. Han havde jakkesæt på og en super lækker bil, der var virkelig skinnende ren. Han stod foran sin lækre bil og snakkede i mobil. Vitello stillede sig hen ved siden af ham for lige at mærke, hvordan det ville være med sådan en far. Det var okay. Hvor skulle han finde en far hen? Hvor gik han ned for at finde en far? Nede foran det der. Hvad kalder man sådan et? Det kan jeg ikke huske. En center. Et center, ja. Det er nemlig rigtigt. Det er ligesom det, vi har hernede i Sønderborg, ikke? Mm. Borgen. Har I været derinde? Ja. Mm. Masser af gange. Ja. Det er også sådan et center. Så Man- elsker jeg centeret. Gør du det? Er der mange ting derinde, du godt kan lide? Rigtigt. Manden talte højt i sin mobil. Han sagde, hvad helvede skal det forestille, Tony? Står der idiot af ryggen på mig? Haha, sagde Vitello. Rart med en far, der bandede lidt. Må man gerne bande? Nej, det gør I heller aldrig herhjemme, men... Nej. Jo, min far gør. Bander far nogle gange. Ja, når han snakker. Er det rigtigt? Gør han det med vilje så? Nej, Tror du bare, han kommer til det? men det gør han. Det må man ikke. Nej, det er ikke fanden. Nej, det må man ikke det. Tony, jeg spørger igen. Står der idiot på ryggen af mig? Så slukkede han sin mobil. Idiot. Vitello sagde, bare rolig, der står ikke noget på din ryg. Manden så surt ned på Vitello og sagde, hvad står du der og snotter for? Jeg vil spørge, om du ikke lige kunne være min far lidt, spurgte Vitello. Bare mens jeg viser dig til Max og Hasse. Hvem helvede er Max og Hasse? Må han sige det? Nej. Hvad sagde han? Helvede. Helvede, ja. Deres far er tynd og vasker meget bil, Vitello smilede. Og børn har knald i låget, sagde manden, og satte sig ind i sin bil og kørte virkelig hurtigt væk. Sagde Vitello og tænkte, at det ville være rart med en lidt høfligere far. Tror I, at han gad at have ham her som far? Hvorfor tror I det? Fordi han siger grimme. Ja, han siger ret. Han var ikke særlig flink. Nej. Nej, det var han godt nok ikke. Den næste mand var en elektriker med kasket. Han holdt en stige for en anden elektriker, der stod oppe på stigen og var ved at ordne nogle ledninger på et skilt, der skulle lyse. Vitello stillede sig i nærheden af elektrikeren og smilede. Så stillede han sig lidt nærmere og lidt nærmere. Da han stod meget tæt på elektrikeren, sagde elektrikeren, pas lige på, knægt, du får bare noget i hovedet. Okay, far, sagde Vitello. Hvad sagde du, spurgte elektrikeren og så på Vitello. Okay, og hvad sagde du bagefter? Far, mumlede Vitello. Hvad hedder du? Vitello, sagde Vitello. Hør engang, sagde elektrikeren. Jeg har en dreng, der hedder Ronny, og jeg har en dreng, der hedder Torsten. Jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke har en, der hedder Vitello. Hvad var ham der manden? Hvad arbejdede han som? Elektriker. Og hvad skulle de lave?
Skal jeg prøve igen? Nu må lave et skilt, der kunne løse. Er rigtigt? Du husker virkelig godt. Du er virkelig god. Du er også god. Det er rigtigt. Tror I, at han gider at være hans far? Nej. Men altså, det er kun hjulene, der bliver beskidt, når så bilen ikke bliver beskidt. Nej, bilen bliver ikke beskidt. Ikke så meget i hvert fald. Kun hjulene ikke meget. Vores er meget beskidt. Det er Ja, mine vi også. skal have vasket den. Mine er også ret beskidt. Vi kan godt vaske den. Vil I gerne vaske den for mig? Så skal jeg lige komme herop med den, og så vasker I min bil. Ej, det var dejligt. Det vil jeg gerne. Vil du gerne det? Det kan være, vi kan gøre det en dag sammen. Mm. Det var en skam, sagde Vitello. Jeg mangler nemlig en far at vise frem. Ham jeg har er en schuft, men han kommer aldrig og besøger mig og mor. Og mor vil ikke invitere ham hjem til spaghetti og siger, at jeg skal glemme ham. Men det kan jeg slet ikke, for jeg har aldrig set ham. Elektrikeren så ud, som om han havde fået noget i øjet, eller noget i begge øjne. Han tørrede den og rømmede sig 2 gange. Holder du den stige, eller hvad, råbte hans makker oppefra. Pil lige af, knægt, sagde elektrikeren og nikkede mod en pose, der stod op ad muren. Du kan tage den der pose med tomme flasker med dig. Hvorfor, spurgte Vitello. Ja, fordi så kan du få pengene for flaskerne og købe noget for pengene, dummer ikke. Nå, sagde Vitello. Det var vel bedre end ingenting. Du må sige dummer ikke. Nej, det må man ikke. Men nu siger jeg dum. Så der må du sige dummer ikke. Kan I huske, hvad en schuft var? Men ved du hvad, engang han skal sige dummer ikke til mig. Det må man ikke. Det er et grimt ord. Hvad skulle Vitello med flaskerne? Og hvad skulle han bruge pengene til? Okay. Ja. Hvad kan man købe for penge? Ja, det er rigtigt. Skal vi se, hvad han køber så? Vitello fik så mange penge for de tomme flasker, at han havde råd til at købe en varm pølse. Så han gik hen til pølsevognen bag centret og så på billederne af forskellige slags pølser. Hvad skulle det være, min dreng, spurgte pølsemanden. Jeg er faktisk ikke sulten, sagde Vitello og sukkede. En ristet med brød, så gerne, sagde pølsemanden. Sennep og ketchup, min dreng. Nej, sagde Vitello. Jeg skal slet ikke have noget. Pølsemanden smilede og trykkede masser af sennep og ketchup ud ved siden af den ristede pølse og brødet, og sagde, vær så artig, min dreng, 18 kroner. Vitello sagde, du hører ikke ret godt, hvad vi har. Ristet løg, så gerne. Pølsemanden skovlede godt med ristet løg op ved siden af ketchup og sennep og pølse og brød. Velbekomme, min dreng. Vitello tænkte. Vitello smilede. Vitello lagde pengene på bordet. Hvad er der galt med ham her manden her? Han hører ikke godt efter. Nej. Han kan heller ikke høre noget. Ej, han er vist lidt døv bare. Ja. Han hører vist kun det, han gerne vil høre selv. Ja. Men det er fordi, at han er døv, tror jeg. Og så vil han kun høre det, han selv siger. Skal vi se, hvad han gør nu, Vitello? Så går han. Han hentede Max og Hasse bagefter. De sjoskede efter ham hele vejen ned til pølsevognen. Vitello stoppede og pegede. Han sagde, det derovre er min far. Pølsemanden, spurgte Max eller Hasse. Vitello vinkede til pølsemanden og råbte, hej far. Pølsemanden vinkede igen og råbte, hej min dreng. Er det hans far? Hvorfor siger han så, at det er hans far? Men har det noget med den her at gøre? Dårlige ører. Ja. Det tror Men jeg. Han sagde også... Han sagde det også. Hej min dreng. Ja, hej min dreng, ja. Øj, sagde Hasse eller Max. Giver han så gratis pølser? Ikke til alle jer fremmede rollinger, sagde Vitello. Kun til mig, hans elskede søn. Det synes både Hasse og Max lød fair nok. Vi ses, far, råbte Vitello og vinkede igen. Ha' det godt, min dreng, råbte pølsemanden. Rimelig fedt at have en far med pølsevogn, sagde Max eller Hasse, mens de gik hjem af. Ret rimelig fedt, sagde drengen. Vi kan bare se Vitello. den på bluserne. Ja. Der står bare, hvad står der? 1 og 2.